tinggal mengilang. Aping Everest. Aping amataplam. Ta Everest ukutta tunguani amataplam tasmas kakani nupchi. Tama sakto. Ta may waktakpat. Uhuna Everest. Awan na tungatsut. Tam ko tatuatsu may waktakpat. Awan na tuatsu das tipit. Tipit inside. Aping kakakawan ni kawan sak. Tas taping uto kakisak. Una kumugaya so kakilunga mo sudi abungay nga sakis masarok. Tas una pinga may wakisak po. Ta damada sa mukakit tusaw. Inga sakis tamat ta awong isag. Tas Tahu kisah itu suna tahu suna kumukak kisah itu kiri. na mitawa kakaso ni sinakso po inga tasong ta. Nah, tapi kan nik amut aku musuh itu. Tama ka tusaw. Kanokson ni amo ko na mukak tusaw ako sa mga suwat sa mga asan na sinna. Ta nga niya kumamag ko ako sa kusina si tama ra ko nga kawan. Super itu. Tahu kan nak fisak pun. Ha? Kami nakafisak po. Asan? Aba nakakakawa tas nakafisak. Ya. Bujiliu. Kunak. Kau klar? Ja. Aduh po ni. Po ni kayo. Ini aku nga. Mani susu. Kasapupun. Sida no saratu. Ida. No tan na am ni Superman ni. Siete. Imatuna kohtuit. Kanumma naatsitet. Manni mahfuk. Des. Na. Desero pago cristiani.
Når man er på trekking herude, møder man mange turister. Man møder også mange karavaner med jakkeokser. Og nogle gange så kan man gå kilometervis bagved dem, fordi det er utroligt svært at komme forbi dem på de smalle stier. Men det gør ikke så meget, fordi så kan man få sat fart lidt ned og få lov til at trække vejret. Fordi vi er når man er oppe i højden her, så begynder man at gispe efter vejret. Så en gang imellem så er det fint lige at få sat farten ned. Nå, kammeraten. Kammeraten, er det op igen? Du er så hård ved mig, du. Du rører bare. Ej. 3717. Meget halv time har gået til særligt. Hårdt. Vi kan ngane mukakbu. Putar sipul. Tamamut. Taganunga. Kananilu. Ikartarfi kaarsi. Abu til liv. Good guy. Good Sherpa. Most expensive Sherpa. Abot ba yung tidak? Den der hurtige gruppe, den er dannet sådan lidt naturligt. Okay? Nuan. Como kaya ba? Ayun, como kaya ba ilwa? Åh. Hej men. Det tror jeg, du er langt tilbage. Du er lige her. Open Max. Hello. Hej. Hi. Bye. Open Max. Kung saan na kami may amating.
Inuturinuna Iyuminaka Sakerasi Sumakale. Täällä tässä ei saa kudaamna lysimakpasuversi silttortimuttortu. Se massortartuna sortistaan versi tamaasialannaarniarussi op i det her højde. Nu har vi siden realist. Tunuatiut. Men apoteker med i Sydlarsløv. Og ikke noget med at blive svimmel og så besvime, og så er det bare langt ned. Ja, hvor er så fedt? Nej, men ikke nu man langt. Altså du skal bare tænke. Nick er jo nogen i godt dag. I'm taking picture, darling. Atsaa jakkessa. Godt med jer. Hold kæft, hvor er I dygtige. Kæft, hvor I bare. Gå for satan, mand. Hæ? Det er min mor. Så er vi i mål. Ana hotel ako. Selvom de ved, hvem det er, ikke også, ikke? Så finder mo ito si Mara. Pwede siya
Sniskuuterin. Soqattainnaap. Kakkammias. Hey, kukulaqasi. Ummanguaqaa nutaqattaqinnaatsi. I'm fine, you. Der er ikke ret langt til Loboti. Okay. Det var det bakke. Det er bare lige... Ja, jeg skal lige op. Sun ma jo qisan. Stille og roligt under Kalaallit Lige ud på Mugarusa. Under Svinganoktaaqaangu et memorial til. Nå, kom usuli på Mugarusa. Vi ses. Vi ses. Det er godt. Der er det intakt. Hvor er din rygsæk? Gider du ikke lige at hente den? Den er afleveret til en af porterne. Har du... Ja, okay. Det er fandme hårdt. Jeg synes, det er hårdt i dag. Ja, det er det. Vi er oppe i den højde. Nu bliver det altså... Lige så snart det går lidt opad, så er det 50 meter, så skal man lige puste. 50 meter, så puste. For mig er det 75. Ja, men det er jo luksus. Til minde om en dejlig kort. Og så en lille pause. Ej, sådan er det, når man ikke har sovet ordentligt. Men på et eller andet tidspunkt, så ankommer man. Det gør vi. Der er ikke så langt tilbage. Der er ikke så langt som... vi mangler kun lige det sidste stykke. Ja, kun lige det sidste stykke. Det var din trøst. Nå, skal vi se at komme afsted? Ja. Sara og Grete og Arne og Paul. Passang. 10 tunre sasuqaluan ilaangalaquttersut. Hiya. Ana pinit. Wala inokon. Ja. Come on, mimik ata. Sådan. Så langt, så godt. Det var nok den sværeste del, vi er gået op af her, så vidt jeg husker. Resten, det bliver mere sådan lidt op og ned.
Päivitimingaani luputipum mukarpugun. Nuen qaqqarsuu akongan angalasugut. Nunarsuam portunersaa akongan tupinnaqa. Tawa innajariarlut ullaasakkungu sisama tallamaeqqaan ааllassaagut kalapatari anguniarsaalugu. Pissanganaq tas anguniagarput. Aqqadaaqanuipadaa. Sakkortoqa qummakajaaqqalaartarlun malunnarsisarami qasunarlun. Kisiamassakku narluinnapajaaingerlagat nuan. Eqqisiivillut ingerlaruyorpun. Arriniakuyuttugut aputiaraqutta susassaaleqisussaaгаtta. Illagu utaqqilaarigu. Kanangaanni nuussat erninnaaranguannaqa. Karuassavaaruuna. Kisiaqangari aavaqami ilaamarinnaqami. Kutu. Misilisavi. Ai maattoqavat misilerpaa. Maaqqa. Tamam attoqarsimamatti. Hello. Hello. Aputilaralorpuun. Aiku. Aiku. Naa oqorsaqqangaa. Ida malinnaasorussuput. Tununguatsinniipput. Ja. Tamaamik.